Danmark har valgt til Europaparlamentet i maj 2019. Forinden præsenterer vi her på kanalen 8 politiske partiers topkandidater. Venstre, Radikale Venstre, Socialdemokratiet, Alternativ og Konservativ er præsenteret. I dag har vi besøg af Margrete Auken, spidskandidat fra SF. Margrete Auken er født i Aarhus i 45, er dansk præst og politiker for Socialistisk Folkeparti. Tidligere medlem af Folketinget fra 79 til 90 og igen fra 94 til 2004. Siden 2004 har Margrete Auken været medlem af Europaparlamentet. Margrete Auken er søster til den afdøde socialdemokratiske leder Svend Auken og mor til SF's tidligere miljøminister Ida Auken, der nu er radikalt folketingsmedlem. Og Margrete Auken, SF og din topprioritet i EU, bliver det klimapolitikken? Det er det jo nødt til. Vi har haft klima helt op øverst, siden vi fik den første rapport i 1990. Der skrev jeg en kronik i Politiken, der hedder Partierne ud af drivhuset. Der var vi klar over det. Det står der alt sammen. Og det, som jo så er sket nu, det er, at nu begynder vi altså for alvor at få folk med os og få børnene med os. Men vi har også mere travlt, end jeg synes godt er. Ja. Og det er selvfølgelig sammen med miljø og natur. Det hænger også sammen alt sammen. Men det er nu en hastedagsorden. Ja. Med den brede pensel, hvordan skal vi få et grønt i Europa i dine øjne? Altså det vi er nødt til nu på europæisk plan at sætte nogle betydeligt skrappere grænser end det vi har gjort. Og så er vi nødt til at lave nationale bindende målsætninger. Ikke bare sådan nogle små ønsketing, som de kan ligge og putte sig i og ikke tage alvorligt, hvad vi jo hele tiden har oplevet. Sådan så, at man siger, nu går vi i gang. Altså, jeg tænker her til på, det minder lidt faktisk om den situation, der var i USA efter Pearl Harbor, hvor man omstillede hele industrien til at kunne klare sig i en krig, fordi japanerne havde angrebet der. Vi er nærmest derhen, hvor alle sejl skal sættes til, alle mand skal til pumperne. Nu skal det gå stærkt. Er der grund til optimisme, når vi nu har en borgerlig regering i Danmark, der siger, at vi skal af med benzin- og dieselbiler inden 2030, og også Enhedslisten strammer på med krav? Nej, det er ikke nok. Altså, jeg mener, det er jo ikke nogen nødvendigvis en gevinst, at alle biler bliver skiftet ud. Altså, inden det er gået i nul med produktion af nye biler, så er vi langt, ikke? Ja. Nej, vi skal lave et bedre transportsystem, for helt sikkert. Vi har en stor, altså i Danmark store problemer med landbruget, som er et af de mest forurenende landbrug i Europa i forhold til, hvor store vi er. Vi har stadigvæk problemer med boligerne, de tre ting, der ikke er dækket. Og vi har stadigvæk uambitiøs en politik. Ja. Jeg har jo kunnet glæde mig over, at statsministeren har sagt, at nu skal klima og miljø spille samme rolle som økonomi vil love. Det kommer vi til at lægge mærke til, om det sker. Ja. Men vi har hårdt brug for, at vi selvfølgelig i Danmark også gør alt, hvad vi kan, og vi kan gøre betydeligt mere, end vi gør i øjeblikket. Ja, så der er nok at tage fat på, der hvis du bliver valgt igen. Og ja. Du har været med siden 2004. Ja, og vi har haft det der, jeg sidder i den grønne gruppe i parlamentet, altså en meget SF-agtig gruppe, og vi har haft de her helt op på dagsordenen sammen med det sociale. Altså det er en vigtig del, at vi også ved, at vi skal bekæmpe ulighed. Mm. For hvis ikke vi gør de ting sammen, så vil vi ikke vinde. Så har vi jo også hos os, og det har flere af de andre partier heldigvis også, meget højt på dagsordenen i EU, at vi skal gøre noget ved det der skattesvindel. Ja. Skattetænkning, skattefikum, det er ikke, hvad du nu vil kalde det. Noget af det kalder de lovligt, og siger, det er lovligt at snyde bedrag, han har sagt. Ikke? Ja. Og det kan vi jo kun gøre sammen. Ja. Altså, det er der ingen lande, der kan selv. Så det har meget høj prioritet. Ja. Også hvis vi skal have penge til den omstilling. Der ligger masser af penge der. Ja. Kan vi få dem fat i dem? Der er lige kommet et forslag, jeg tror, det er fra Frankrig, som vi har taget til os i den grønne gruppe, at vi skal have en klima fond, altså en økonomi til det, hvor vi så skal hente pengene ind der, altså en klimabank nærmest, ligesom den europæiske bank, og så en fond, der kan lave de investeringer, der er helt klart nødvendige, hvis vi skal nå det her. Så ingen multinationale selskaber i EU uden at betale skat? Nej. Okay. Vi har jo i øjeblikket en kommissær, Margrethe Vestager, der vil egentlig gøre et godt stykke arbejde for bøder ind på Apple og på Microsoft og de store. Ja, bestemt, men det, som vi andre ikke rigtig er klar over, det er, at hun har ikke rigtig meget støtte fra Danmark, for eksempel. Og så vil jeg gerne komme til mit tredje hovedpunkt, og det er åbenhed i vores lovgivningsproces. Ja. Og det, som vi har heldigvis en europæisk ombudsmand, som nu har sat fuld sejl til på det punkt. Fordi du kan ikke følge med i, hvad den danske regerings
hvad skal vi sige, lovforberedende arbejde, og hvordan de reagerer på tingene, hvad de laver. Folketinget kan ikke følge med. Det kan godt være, at vi har et europaudvalg. De får ikke noget at vide om det her. Hvad laver vi undervejs? Hvordan stemmer vi? Hvordan stemmer vi de andre lande? Og jeg snakker ikke om, når vi når frem til sidst, for der er det hele lavet. Det er, at vi skal kunne følge med i det undervejs. Mm. Og der er jeg altså mægtig glad for, at ombudsmanden med fuldt røn har gået ind og sagt, det her er en mærkesag, og ikke bare noget, vi kunne ønske os. Der står faktisk i den europæiske traktat, altså i vores grundlov, at borgerne har ret til aktiv deltagelse i demokratiet. Mm. Hvis de ikke engang kan finde ud af, hvad deres egen regering laver, så hjælper det jo ikke noget, at vi er helt åbne i parlamentet. Det er vi, som den anden lovgivning. Altså, vi sidder over for hinanden. Fordi jeg tror faktisk, at mange af dem oplever, at når de ikke har fat i det nære, så bliver det fjerne endnu fjernere. Og det er alt for nemt for en regering at sige, at det er også dem dernede i Bruxelles, når der er noget, de ikke kan lide. Selvom de og skjuler, de selv har været med hele vejen. Ikke? Yeah. Og så er de også tilbøjelige til, det så jeg lige i England for nylig, hvor Theresa May var ude og sige, de lavede min plastikposelov, nu skulle de begrænse plastikposerne, den har vi ikke fået lavet i Danmark endnu. Men det lavede hun så, og så siger hun bare, se hvad vi kan i England, helt alene, uden EU. Der sad jeg. Ja. Det var sådan set en lov, jeg havde været ordfører på. Ja. Men det sprang hun helt over, fordi de slet ikke der heller havde opdaget, hvordan love bliver til i EU, og der sidder vi altså sammen og laver dem. Nu kom du til the keyword of my next questions, ikke? Ja. Brexit og England, altså, hvad ender det her med? Jeg ved det ikke, altså nu får vi det jo at vide meget snart, fordi de der forskellige forslag, de skal jo i England, altså i Westminster, altså parlamentet, skal jo tage afstemning i begyndelsen af næste uge. Hvis hun får sin aftale igen, hvor de får sådan en slags norsk ordning, ikke? Hvor de er med i alt undtagen indflydelsen. Ja. Det skal man jo normalt være nordmand for, synes jeg, sexet, ikke? At man er med i det hele undtagen, at man noget skulle have sagt. Ikke? Men det den, eller de... Og hvis den bliver vedtaget, så kører det der, og så får de nok en teknisk udskydelse. Det bliver de næsten nødt til, men alligevel. Det, som minimum ikke. Jeg skal fortælle dig, at vi har en professor her i Aalborg, der allerede for 2 år siden sagde, at når Storbritannien endelig finder ud af, hvor meget det betyder at skulle gå ud af EU, så lader de være, og så bliver de i EU. Hvad siger du? Det har, altså mit parti derovre har jo arbejdet heftigt for at få det, der hedder People's Vote. Ja. Altså, at det kommer til folkeafstemning. Det var jo sådan set kun en vejledende afstemning, og der var jo meget tæt på. Og de unge stemte i stor stil, remain, altså bliv. Ja. Og det vil sige, at den almindelige demografiske udvikling går også den vej, og der er jo mange, der er i chok i øjeblikket over det her. Men der er altså nogle hardlinere, og Theresa May er jo ikke hjælpsom på det her heller. Mm. Jeg ved ikke, hvad der sker. Det kan meget vel være, at de får... Altså, jeg tror, den der hard Brexit, hvor de bare står bang, så går det hele ned. Mm. Det bliver så slemt. Ja. Så den kommer ikke til at flyve. En udsættelse sker. Ja, så kommer der sandsynligvis... Hvis ikke den her går igen, hvor de så får lov til lige at falde lidt på plads... Ja. Så er der jo en fair chance for en udskydelse. Og der kunne jeg forestille mig, at vi siger i Europa, altså medlemslandene og parlamentet, vi er også med i forhandlingerne, vi siger, hvad vil I bruge den til? Mm. Nu har I haft 2 år, hvor I ikke har foretaget jer noget. Hvad vil I bruge den til? Og der er der jo mange af os, der håber, at de så siger, okay, vi tager en folkeafstemning til. Mm. Og nogle af mine engelske kolleger, ikke mine grønne kolleger selvfølgelig, men andre siger, så bliver vi fuldstændig delt. Nu er de fuldstændig delt. Ja. Og jeg siger til dem, vi har sådan set prøvet det i Danmark, hvor dem, der blev allermest splittet, det var sådan set SF. Ja. Vi er kommet over det. Ja. Det finder man ud af. Ja. Og det kunne være meget godt, at folk på et lidt mere oplyst grundlag tog stilling til, hvad der sker. Hvad er egentlig bedst for SF? Ja, for hele Danmark, og at briterne bliver i EU? Ja, det kan jeg love dig, jeg synes. At altså, de nogle har været lidt besværlige, og de har sådan, fordi de har gået og forestillet sig, at de var nogle andre, end de var. Ja. Altså deres uvidenhed, sådan den generelle uvidenhed om EU i England, selv på politisk niveau, har sådan set været næsten uden huller. Og det har så indimellem givet noget besvær. Men trods alt er det jo, altså vi har meget dygtige engelske kolleger i parlamentet, i min gruppe, nogle af vores bedste kolleger der, de er engelske, vi har fremragende hos Socialdemokraterne. De liberale mistede desværre næsten alle deres ved sidste valg. Det var slemt, fordi de var også gode. Og der sidder også over hos de konservative, hvor der er lidt tilbage nu, meget dygtige parlamentarikere. Mm. Så det altså, vi kan komme af med Nigel Farage, det er sådan det eneste gevinst, vi får. Ved at en af de meget berømte modstandere af EU. Han er jo, og han skyr ingen midler. Men jeg må nok sige, selv det ville jeg have taget med, og haft en klemme på næsten, og så sagt, det vil jeg hellere. Jeg synes, det er meget slemt, de går ud. Ja. Og jeg tror nok, jeg synes, det er mest følelsesmæssigt, fordi vi skal jo nok finde ud af det, ikke?
Hvordan er det egentlig med SF som sådan? Jeg hører dig jo sådan set stå og tale EU-sag ikke, men er alle SF'ere i Danmark enige om, at EU er et gode for Danmark? Altså nu vil jeg så sige, at siden 2003 har vi haft et klart EU-program, som gjorde, at jeg stillede op. Jeg var en af fortalerne for, at vi skulle få den der politik ind på retsspor, det jeg kalder retsspor. Og det vandt vi så i 2003 allerede, hvor vi fik det nye valgprogram. Og nu har vi altså fået vedtaget her igen sidste år til vores landsmøde et fremragende valgprogram, som blev vedtaget omtrent enstemmigt på vores landsmøde. Det er det, jeg ser på. Ja, jo, det er klart. Og det vil sige, at vi er nok det mest EU-engagerede parti, du vil sige, sammen med de radikale. Men altså, vi har, og det er jo rigtigt, men vi har sådan ligesom udmøntet vores politik som en god venstrefløjs, altså venstre-grøn politik. På den anden fløj, og i Frankrig, der kan man måske sige, at Macron, præsidenten dernede, han jo har været ude her i går og i dag og udtalt sig som Europas far, at nu skal vi stå sammen, og vi skal have fælles grænser i EU, og så skal vi respektere hinanden. Der må ikke være nogen særgrænser for flygtninge og migranter ind i enkelte lande. Hvad er din kommentar til hans opfattelse? Altså, i sig selv er det sådan set ikke særlig rabiat. Vi taler om de ydre grænser, det har vi allerede. Mm-hmm. Og det er jo sådan ligesom forudsætningen for, at man kan ophæve de indre grænser, som vi sådan set har gjort for længe siden. Bare med sådan en midlertidig stopklods og histen og pisten. Og så i og for sig er det ikke så rabiat. Og det han siger også, at det er, at vi skal have ligesom et agentur, altså nogen, der har ansvar for det, det har vi faktisk allerede. Frontex hedder det, der skal passe på grænserne. Hvilket ikke betyder, at vi har ret til bare at smide flygtninge af. Altså vi har i EU, hvis man søger asyl, hvis man kommer og siger, at jeg vil gerne søge asyl, så skal sagen behandles. Og det skal med respekt for vores menneskerettigheder, med respekt for ja, konventioner, EU's egen lovgivning. Og det kan lyde så voldsomt, når han siger det, men i og for sig er den del af det, en tydeliggørelse af noget, der faktisk allerede er tilfældet i EU, men som bare ikke for alvor har fungeret. Og det skal vi have bedre på plads, og så skal følge de ydre grænser, skal ikke bruges til at sende folk ned igen til Libyen, det er jo forfærdeligt, eller nogle steder, så skal vi opføre os ordentligt og være selv bekendt. Ja. Hvor skal asylansøgere være? Præcis. Venstre har jo været fremme med, at man kunne lave en opsamling i Egypten, eller hvad ved jeg. Hallo. Ikke? Ja. Og hvordan ser den lige ud? Ja. Det er jo, hvordan er det lige, den ser ud? Ikke? Og hvordan er det lige? Hallo. Ikke? Altså, man kan godt finde på mange sjove ting, så længe det ikke skal prøves af på virkeligheden. Ja. Jeg har det med at kigge ind, hvordan vil det ske i virkeligheden? Meget frarådet. Du mener, der er for meget politisk uro i Mellemøsten? Nej, jeg mener, hvem er det, der vil have det? Altså, undskyld mig. Dem, der kommer til Europa, i forhold til, hvad vi har af flygtninge i verden, det er meget få. Altså, tænk på, hvor mange der er på flugt internt og så videre rundt i hele verden. De, der kommer i det omfang, de er flygtninge, de skal have en asylbehandling. Mm. Det skal vi være meget mere solidariske om, end vi har været før. Det blev jo overladt til Grækenland og Italien og Malta og Spanien. Og der har vi nu et forslag i EU, Europaparlamentet har i hvert fald lavet det færdigt, med at indbygge et solidaritetsprincip, og det er sådan set. Og vi siger, vi skal hjælpe hinanden med asylbehandling, det kan de ikke klare. Og så de, der får asyl, dem skal vi bagefter fordele ud for en fair fordeling. Mm. Og hvis der er lande, der ikke vil have nogen, og det er der, og det er typisk dem, der får en masse penge af os i forvejen, de tror, solidaritet ser sådan ud, ikke? Og vil aldrig, at den ser sådan ud. Mm. Så skal de betale. Ja. Og den er strandet i rådet, altså kommissionen er bag det, men er strandet i rådet hos regeringerne, fordi de går efter enstemmighed og hallo min blomstrede, ikke? Ja. Hvem er det lige, der stemmer for, at de skal have en bøde, ikke? Mm. Det gør man ikke. Men så det skal vedtages ved almindelige, de almindelige flertalsregler. Og den ligger der. Og det er selvfølgelig det SF går ind for. Det er det, som min gruppe i parlamentet går ind for. En stort flertal i parlamentet går ind for. Fordi vi har ikke alternativer, hvis vi skal kunne være selvbekendt. Og så har vi derudover en migrationsudfordring, skal vi så kalde det. Altså folk, der ikke er flygtninge. Og det må vi jo så finde ud af at håndtere. Det er i øjeblikket en national kompetence, hvem man vil tage ind, hvor mange man vil tage ind. Og der har Macron foreslået, at det skal også være en fælles sag. Ja. Ikke så dumt, fordi man kunne sige, så kan vi styre, hvem der kommer på den ene eller den anden måde. Altså. Og de kan komme lovligt, og hvis folk har en lovlig indrejse, fordi de har fået arbejdstilladelse, fordi de er på studierejse, fordi de har fået human visum, det arbejder vi også med, så man kan holde styr på det, at vi så slipper for at få dem ud på de farlige ruter. Og det er ikke kun Middelhavet.
der er jo også de velhavende migranter, eller de veluddannede. Erhvervslivet skriger jo på dem i høje konjunkturtider som nu, ikke? Og jeg kender mange, der faktisk ikke kommer til Danmark, fordi de får ikke opholds- og statsborgerskab. Jeg vil sige, med den regering, vi har nu, og med en integrationsminister, som hun er af det, jeg kalder af anden etisk oprindelse. Altså, der er et eller andet, der, synes jeg, menneskeligt slet ikke fungerer. Men altså, en måde at behandle folk på, hvis ikke de lige er leverpostej danskere. Altså Venstres Inger Støjberg snakker du om? Ja, det er sådan set nok hende, jeg snakker om. Ja. Men hun har åbenbart regeringens opbakning, så de må jo hænge på den alle sammen. Ja. Altså, hvis det sådan er den generelle stemning, hvis det så de her, og nu taler vi jo ikke om folk, der er i nød, vi taler om folk, der ikke er i nød. Hvis de har et valg, så er Danmark jo ikke mere attraktivt. Det har vi været før. Ikke fordi børnene blev behandlet ordentligt, de havde en chance for at kunne blive på en pæn måde, de kunne få osv. Men man står der og siger klar til, at de får et lot i rumpænden, hvis der er et eller andet. Ikke? Og der kan, jeg mener, nej, så har de jo ikke lyst til det. Men vi kan bare ikke klare os uden. Vi havde jo ikke klaret os i Danmark, hvis ikke vi havde haft for eksempel alle de læger. Nu er det så Østeuropa, vi snakker om her. Ikke? Og det er jo ikke alle sammen lige dygtige, men vi er nødt til at have dem. Ja. Og det er jo, men det er jo så det, der ligger inden for den fri bevægelighed i EU. Ja. Og der tror jeg, vi kommer til at se i stigende grad, dels at vi er frygtelig afhængige af dem, dels at det bliver et problem, de lande, der har uddannet dem, og dels at de, der har et valg, de kommer ikke til Danmark. Margrethe Auken, hvordan ser du på handelslivet? Nu tænker jeg på, at det hænger jo sammen med erhvervslivet, og EU har indført nogle regler, der blandt andet gør, at Rusland ikke kan spille det enkelte EU-land ud mod hinanden i gassagen, ikke? Jo, altså, det er så lykkedes dem lidt. Men vi har vel brug for fælles EU-regler i handelspolitikken men også? Men den grad, altså et marked er jo ikke frit, hvis ikke der er klare betingelser på det. Det skulle jeg altså øvrigt hilse at sige fra Adam Smith i sin tid, ikke? Ja. At hvis ikke der er en stærk stat, en gammel liberal, den helt gamle grundlægger af frihandel, ja, ikke? Han sagde jo, hvis man ikke har en stærk stat, der sikrer vilkårene, så bliver det jo bare den største, der vinder. Yeah. Og med sikkerhed ikke den bedste. Det kan du være nogenlunde sikker på. Så er det den, der kan tæve de andre. Det er junglen. Yeah. Ikke for at tale ondt om naturen. Nej. Men det er den der, de hårde vilkår der. Og derfor har det jo hele tiden været EU-projektet, efter at vi fik det indre marked åbent, altså tilbage fra 86, som Maastricht kom jo så til at handle om. Hvordan vedtager vi miljøregler, arbejdsmiljøregler, produkt, hvad der må være produkter, produktbeskyttelse osv. For at sikre, at vores marked bliver fair, og så de bedste også har en chance. Og det synes jeg jo er en glimrende idé. Så det er klart, at den har nogle svagheder. Og vi kan jo se, da vi havde de der forhandlinger med USA om at lave en frihandelsaftale, og der er næsten ingen 12 uger mellem Europa og USA. Så fruen her, hun kom jo til at stikke næsen ned og sige, hvad er det egentlig, der foregår der? Og der kunne vi jo se, at det var den store industri i USA, der gerne ville af med nogle europæiske regler. Godt så. Ja. Vi skal nå, Margrethe Auken, et par hurtige unionsborgerskab. Hvad siger du og dit parti til det i dag? Jamen, det står sådan set i traktaten nu. Det er altså vores undtagelse blev indskrevet for alle i traktaten. Unionsborgerskabet giver bestemt rettigheder. Det ser vi nu med alle de englændere, der er i Europa og omvendt. De oplever, at de bliver frataget en række rettigheder, men det overtrumfer ikke statsborgerskabet. Vi havde tre andre forbehold, som står euroen, altså fælles mønt. Skal vi have det i Danmark? Altså, SF er imod. Ja. Jeg er ikke helt så meget imod, fordi jeg synes jo lidt, vi har en norsk ordning. Ja. Altså, vi er med i det hele undtagen indflydelse. Det synes jeg stadigvæk ikke er så fantastisk. Nej, men jeg respekterer, det er sådan, at da jeg var stemmeret i Europaparlamentet, rammer det jo mig ikke. Og så har SF jo hele tiden sagt, at vi skulle af med retsforbeholdet, og vi skulle af med forsvarsforbeholdet. Ja, forsvarsforbehold, siger du altså, det skal vi af med. Ja, fordi vi er nødt til at komme ind i de fælles forhandlinger. Altså, Europa står med nogle vigtige sikkerhedspolitiske problemer nu. Og vi kan jo se, at USA trækker sig mere og mere ud af det. Det ser jeg nødigt, fordi jeg mener også, den transatlantiske forbindelse er vigtig. Ja. Men vi bliver nødt til at få en god diskussion om, hvordan vi gør det her. Og det behøver ikke nødvendigvis i noget synderligt omfang at være noget militært. Ja. Der er en masse andet sikkerhedspolitik, cybersikkerhed osv., der ligger inden for det, vi skal kunne. Og det fjerde forbehold, som vi har i Danmark, det er retslige indre anliggender. Altså, vi sagde nej til Europol. Politisamarbejde. Undskyld mig. Europol tror jeg ikke, der er mange mennesker, der kommer. Håber jeg ikke. Det er hård kriminalitet. Ja. Men vi sagde også nej til at være med i civilretten. Ja. Vi sagde, at det der har med arveret at gøre, familieret at gøre, en masse ting.
Og der efterlader vi masser af mennesker nu, uden at have nogen indflydelse. Jeg kunne ikke komme i tanke om noget, der var dummere, når vi sagde nej til det der, men det var en meget dårlig kampagne, også fra jeres, ikke for mig. Margrethe Auken, tiden løber også i et godt selskab, og du har meget at sige efter dine erfaringer siden 2004 i Europaparlamentet for SF. Nu får du 30 sekunder til at fortælle, hvorfor de danske vælgere skal stemme dig ind igen. Det kan jeg sige dig. Det er fordi, jeg er ikke bare den ældste. Jeg er også den mest erfarne. Jeg er ret dygtig til at lave en masse ting. Og jeg har den bedste politik selvfølgelig. Og så sidder jeg i en partigruppe, som faktisk kan få ret meget indflydelse. Så der er nærmest ikke nogen fornuftig grund til ikke at stemme på mig. Margrethe Auken, held og lykke med valget her i maj. Vi siger tak til Margrethe Auken, SF's spidskandidat til Europaparlamentet. Og vi siger tak til seerne. Der kommer et nyt program med en anden spidskandidat til Europaparlamentet snarest. Tak for nu og på gensyn.